Gutter, det er de æber, vi går og leder efter. Se, se. Deroppe. For fanden. For fanden. Der. No. Ja, det er de æber, vi skal fange. Netop. Forstået? Ja, forstået. Lækkert, mand. Vi tjener masser af gyser, mand. Vi tjener masser af gyser. Vi må så sætte fælderne op her. Sæt fælderne op. Fælderen. Fælderne. De skal op, inden æberne stikker af, mand. Hvordan vi får fælderne helt derop? Idiot, mand. Fælderne skal ikke derop. Æberne skal hernede, mand. Hernede. Vi lukker dem hernede med bananer, mand. Med bananer? Det er kvikt, ikke? Hvad er godt fundet på? Se der, dumme pap. Kom nu i gang. Med hvad? Med hvad? Jamen, med hvad? Ved du ikke, hvordan en banan ser ud, mand? Jo, det er den gul. Læg bananen her. Jo. Hæng nettet derop. Jo. Revsaksen der. Ja. Ja, kom nu, lad det gå lige hurtigt. Hold så kæft, kvajpander. Jeg skal nok selv bestemme, hvad der skal gøres. Er I med? Sæt bananen i revesaksen. Sådan her. Pas på fingrene, mand. Den kan klippe hele armen af, mand. Hold så op med at kaste de kokosnødder. Hold så op. Tag den. Af mit hoved. Og den. Af mit ben. Og af min arm. Au, jeg kan ikke gå. Au, hjælp. Au. Hey, giver du godt lige holde op med det der, du? Ej, Tarzan, lad ved med skyld. Ej, sådan en voldsmand, mand. Au. Ej, Tarzan, ikke slå, vel? Au. Au.